Vi er lige midt i Diablo og Svendborg Kommunes klimauge, og i den forbindelse har vi nu inviteret to klimakrigere på besøg. Det er Silje Høgmark og Ea Amalie Krogskov Magnussen. Godmorgen og velkommen til begge to. Tak. Tak skal du have. Og ordet klimakriger, det er jo ikke noget, jeg finder på. Det er jo jeres egen definition på jeres stilling, ikke? Det er faktisk ikke os, der har fundet på det. Det er ikke jer, der har fundet på det? Nej. Vi skrev jo ned til ungdomsskolen, om vi kunne få oprettet det her hold, og jeg skrev det egentlig bare som klimaholdet. Ah. Men så har en af cheferne dernede, hun har fundet på, at vi skulle simpelthen hedde klimakrigerne. Det er altså også svung i. Ja. I er henholdsvis 19 og 20 år, går på Svendborg Gymnasium, og det, der er jeres mission og budskab, det er at få mange flere med på holdet, der tænker over, hvad vi gør ved kloden. Er det ikke rigtigt? Jo, altså vi vil gerne få det her budskab ud til nogle unge mennesker om, at det er fedt at have en interesse inden for klimaet, og at det ligesom kan være noget, man kan have et fællesskab omkring. Så derfor vil vi gerne lave det her hold, hvor man ligesom kan være sammen om det og dyrke den her interesse på en lidt anden måde. Ja. Og jeg tænker, I jo sikkert har masser, I går begge på gymnasiet, om klimagymnasiet, men der er måske en tendens til, at det bliver sådan meget bombastisk. Det bliver sådan med de store lurende og truende katastrofer. Hvor det, I gerne vil, det er at tage det ned på et andet plan, hvor lidt flere kan være med, ikke? Jo, altså sådan, vores ønske er jo, at klima skal være en almen viden for alle, og noget alle kan være med til, og noget alle er velkommen til. Og det ikke er en katastrofal ting, og vi skal redde planeten lige nu og her alle sammen, men vi alle sammen skal opsøge klimaet, og skal være interesseret i klimaet, og kan starte derfra, og sådan stille og roligt bygge det op. Og det er også det, sådan, vi gerne vil med vores hold på ungdomsskolen, at de unge ligesom kan komme med en opsøgende viden, og ligesom lære om, okay, hvordan kan jeg gøre helt sådan basalt i min hverdag for at gøre en lille bitte forskel? Ja. I er udråbt til at være frelsergenerationen. Det er på jeres skuldre, det hele hænger, hvis vi skal have en klode, der kan beboes også om flere år frem i tiden. Men er generationen, er de unge så grønne og klimabevidste? Det skal det faktisk handle om lige om et øjeblik. Først er der god musik fra en kun 17-årig artist fra Australien. Det her er The Kid LAROI. Og nu er Without You. Klokken er blevet 11 minutter over 9. Godmorgen. Her til morgen handler det om to unge kvinder fra Svendborg Gymnasium, der har startet et hold på ungdomsskolen, hvor det handler om at snakke om klima. Men ingen løftede pegefingre, og alle kan være med. Det er sådan overskriften, kan man godt sige. Der besøger studiet af Silje Høgmark og Ea Amalie Krogskov Magnussen. Og da I kom til ungdomsskolen og sagde, at vi kunne altså godt lave et hold for os, der kom i klimaet, der forstod jeg noget af det handlede om, var også det der med at få et sted, hvor man altså, var lidt på hjemmebane. Der er en tendens til, ved jeg siger, at man måske bliver betrættet lidt som sådan en klimanørd, hvis man taler alt for meget om klima. Ja, altså man kan godt komme til at få de her fordomme om, nå okay, du går op i klimaet, jamen... Altså, er du så sådan en, der går i gummistøvler ude i skoven hver dag, og bliver du sure på alle folk, der spiser kød og så videre? Hvor vi sådan, nej, overhovedet ikke. Vi vil bare gerne gå op i det her problem, som vi hører om hver dag, og bare gøre noget ved det på et helt lavpraktisk niveau. Altså. Ja, og altså sådan, vi er jo heller ikke vidunder. Det er jo ikke fordi, at vi har opfundet et eller andet genialt, der sådan skal gå og hakke ned på folk, der ikke gør ligesom os. Men vi vil bare gerne have, at alle ligesom opsøger viden omkring klimaet og er med til at sådan... og bare vil gøre en lille forskel på deres måde. Sådan. Det behøver ikke at være på vores måde, men vi siger ikke, at alle skal være veganer og køre i elbiler eller whatever, men vi siger bare, at alle skal måske tænke over, hvordan de håndterer det dagligt, og hvad de så vil prioritere og måske kunne lave om på i deres hverdag. Ja. I 19 og snart 20 år, det vil sige, det er jo jer, der er udråbt som frelsergenerationen. Jer og Thunberg, det er jo jer, vi sætter alle vores lid til. Er jeres generation så egentlig så klimabevidst og venlig, som mange af os voksne grunder tror? Altså, jeg tror, vi er klimabevidste. Jeg tror, de fleste på vores alder, de kender godt til klimakrisen og har hørt om den, og vi hører om den nærmest hver dag i medierne.
Men frelsergenerationen, altså jeg ved ikke, om det er for meget sagt. Jeg tror stadig, der er rigtig mange, som ikke forholder sig til klimaet i hverdagen, og ikke ser det som vores ansvar ligesom at redde planeten, hvis man kan sige det på den måde. Så jeg tror, man skal passe lidt på med at sige, de unge de har den helt store plan for, hvordan vi redder verden. Fordi at det er nok mindretallet, der går op i klimaet til dagligt, tror jeg. Altså noget, der undrede mig, det var her i sommer, ikke? Da vi var inde med at komme over corona, og vi igen måtte samles og sådan noget, så tog jeg tit, når der var så mange samlede unge mennesker, for eksempel på Christians Mindestrand, at bagefter så ligner det jo en losseplads, og jeg tænkte, det kan jeg bare få meget drulle til at stemme med det her med at være bevidst om miljøet. Og så er det der med streamingen, den store synder. Så er det noget med, at jeres generation måske er ligesom alle de andre generationer, man vil gerne, man har viljen, men der er også bare et liv og en hverdag, som man har vendet sig til? Det handler jo bare om altså sådan viden inden for det, man gør. Fordi jeg tror ikke, at folk bevidst smider skrald, fordi de tænker, ja, nu er jeg imod klima, og hold kæft, hvor skal den bare have skrald på stranden? Det tror jeg ikke. Jeg tror bare, det er fordi, at de ikke tænker over det. Ja. Og de ikke ved, hvad det er, de bidrager til, når de bare lader skraldet ligge. Så jeg tror bare igen, at det er fordi, at... Der er en manglende viden omkring det, og en manglende sådan forståelse, hvad er det, jeg bidrager til lige nu. Ja. Og lige nu skal vi høre om, hvordan man kan komme med på holdet, og jo altså få mere viden og have mere fokus på den grønne omstilling. Men lige nu skal vi altså tale om noget helt andet. Det er jo i dag, der er premiere på den nye James Bond-film. Den 25. i rækken, og den femte og sidste film med Daniel Craig i hovedrollen. No Time to Die hedder den. Er der planer om at komme ind og se den? Ja, altså yeah. Jeg skal helt sikkert ind og se den. Altså jeg har bare hørt, at Billie Eilish har lavet en sang. I det er nemlig rigtigt, ja. Ja, så tænker jeg også, at jeg skal se den. Det er nok til, du skal ind og se den. Ja. Det er jo sådan et helt nyt univers, hvor uden at afsløre for meget, så bliver titlen Agent 007 i overtaget af en kvinde i filmen, og det er en film, hvor der sådan er lidt mere ligestilling mellem de mandlige og kvindelige agenter. Er det noget, der betyder noget for, om man skal ind og se den, eller det er jo James Bond, så selvfølgelig skal man se den? Selvfølgelig skal man ind og se den, når det er James Bond, men jeg synes, at det er meget fedt, at de udvikler på det, og der ligesom kommer et nyt præg ind over. Man skal altså have spist inden, for den er 2 timer og 35 minutter lang, den nye James Bond-film, så man skal, okay. Man skal altså være klar til noget af en forestilling. Vi skal tale meget mere om det nye klimahold på ungdomsskolen, men først lige musik fra en tidligere Bond-film, nemlig Spectre. Her er Sam Smith. I've been here before. Her til morgen, der handler det altså om et nyt hold med fokus på klimaet på Svendborg Ungdomsskolen. Jeg har besøg af to, der er jo også går på gymnasiet, det er Silje Høgmark og Ia Amalia Krogsgaard Magnussen. Nu kalder jeg klimakriger, men det er mest fordi, det hedder holdet på ungdomsskolen jo. Men faktisk er det nærmest det modsatte. Det handler nemlig ikke om klimakrig. Det handler om at tage det ned på et niveau, hvor mange flere kan være med. Og det, I sidder og fortalte lidt tidligere til, var det her med, at det må ikke blive sådan en skræmmekampagne, hvor man bare sidder og tænker, åh, det er helt går galt i morgen. Jeg ved ikke, om I har hørt om, der er jo sådan en norsk meteorolog, altså ham, der normalt fortæller vejrudsigten på norsk stats-TV. Han har været med i sådan en reklamekampagne, hvor han har lavet en vejrudsigt for 2050, hvor han står sådan med den normale grafik, og det ligner sådan en normal vejrudsigt, hvor han siger, ja, i Stavanger får vi 45 grader, i Oslo bliver det 57, eller hvad det nu bliver, ikke? Og er det også bare for meget, det der med, når man tager sådan nogle skrækscenarier op, er det også noget af det, som måske kan blive lidt for meget det gode? Jeg synes i hvert fald, at det gør, at man ikke får lige så mange med. Fordi når man skræmmer nogen, så kan man godt få folk, der er lidt skeptiske over for alt det her med klimaet, man kan godt få dem til at lukke ørerne og skubbe det væk, fordi at lige så snart vi ligesom bliver skræmt, så bliver det også lidt ubehageligt, og så har man ikke lyst til at tage stilling til det. Så jeg tror, det er den helt forkerte måde at få den brede målgruppe med ind i at tage stilling til den grønne omstilling og klimaet. Det, der er planen med det nye hold på ungdomsskolen, det er jo altså, at I mødes om mandagen nogle timer om aftenen. Hvad er det, der kommer til at ske der? Altså, vi kommer jo til at lave en masse forskellige ting. Altså, og først så er det jo vigtigt for os, at vi ligesom har det godt på holdet og ved, hvem hinanden er. Så det bliver sådan noget helt lavpraktisk, sådan at lave nogle aktivitetsøvelser for ligesom at lære hinanden at kende. Og så derefter, så havde vi tænkt sådan, at vi kunne tage fat i individet, sådan... Hvad kan jeg selv gøre derhjemme og i min hverdag for ligesom at gøre en lille bitte ting? Det kan være sådan noget med tøjforbrug, og det kan være madforbrug, og det kan være genanvendelse, og det kan være også
et gendyrke ens mad og så videre. Og så bagefter, så, eller sådan, ikke bagefter, men sådan, så længere vi kommer hen i forløbet, så vil vi jo gerne have dem med ud i Svendborg Kommune og se, hvad foregår der egentlig i Svendborg Kommune. Så hvad gør vi egentlig i kommunen for at gøre kommunen mere klimavenlig? Ja, og der er jo blandt andet insektbuffeten ved Naturama og fra VUC og biblioteket, som er rigtig flot. Men så ved jeg også, at jeg tur om, eller i sådan en idé om, at der også skal må være en outdoor-tur, hvor det er hjemmedyrkede sager, der bliver spist osv. Ja, altså vi, som en af vores aktiviteter på holdet, så kunne vi jo godt tænke os ligesom at lave en slags mini-køkkenhave på ungdomsskolen, hvor vi har gendyrket nogle grøntsager, som folk fra holdet, de kan have taget med hjemmefra, eller vi kan have taget med. Og så vil vi både bruge noget af det her, vi har gendyrket, og nogle andre ting, rester fra køleskabet derhjemme, finde lidt frem i skufferne, og så simpelthen bare tage ud i naturen, lave noget klimavenlig mad sammen, og simpelthen bare have et samvær, og finde ud af, at man kan altså godt hygge sig, når man går op i klimaet. Ja. Og det fornemmer jeg også, at det er jeres overordnede budskab, det her med fællesskabet, det her med, altså uanset hvor meget og lidt vi går op i det, så lad os prøve at sætte os sammen og gå den rigtige vej sammen, i stedet for at skræmme hinanden eller holde hinanden udenfor. Ja, præcis. Ja, helt sikkert. Altså, det er ligesom det her med at skabe en interesse, og det her med, det godt kan være sjovt, og ligesom have et sted, hvor man ligesom kan dyrke den her interesse, fordi at, det ved jeg, vi begge to, har synes der har manglet lidt. Hvor kan man egentlig gå hen i en gruppe og snakke om vores situation med klimaet? Ja. Det gode budskab er hermed givet videre, Silje og Ea. Tusind tak, fordi I kom og fortalte mere. Så er det altså på Svendborg Ungdomsskole, det fremover foregår. Det er om mandagen, der er mulighed for at komme med på holdet af klimakrigere. God fornøjelse. Tak. Tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.